Kære venner, velkommen til endnu en dag her i vores programrække af direkte udsendelser fra de private køkkener. Vi startede jo forleden dag hjemme hos Claus på Frederiksberg. Vi var hos Bo på Samsø forleden dag, eller i går. Og nu står vi altså her på anden sal midt i København. Solen den skinner, og man skal ikke være et utaknemmeligt bæs, når vi har alligevel sådan lidt intimistisk forsøgt at sætte et eller andet op, der skærmer for det allerkraftigste modlys. Og skulle der ske lidt her lidt senere, at der vil komme to små børn rendende, så omfavn dem med lidt virtuel kærlighed. Vi er ligesom så mange andre danskere hjemme de her dage, også med vores søde børn. I dag skal det handle om surdej, og hvis man sådan kigger alle de spørgsmål, vi får igennem ind på vores husmorservice, som man jo kan skrive til, mere eller mindre døgnet rundt, 365 dage om året, så er surdej og brødrelaterede spørgsmål nok det, der aller oftest lander som spørgsmål i vores indbakke. Jeg håber, jeg kan nå, med den tid, vi har i dag, at imødekomme nogle af de spørgsmål, I eventuelt også måtte have, og ellers så vil jeg, det med at i øvrigt lade min dejlige kæreste Frederikke, som fører kameraet, læse op for jer. Så håber jeg, kan nå dem alle sammen. Ellers så vil jeg i dag vise jer, hvordan man opfodrer en surdej, men også hvordan man ligesom tager den i brug. Og ikke mindst, hvordan man bager noget dejligt brød til sin skønne familie. Se nu her. Lidt tidligere i dag, der fodrede jeg en surdej i en beholder, som jo indrømmet nok var en smule for lille. Og det kommer vi til at bruge en lille smule af her. Lige om lidt, det er sådan, jeg vil rigtig gerne sørge for, at der er morgenbrød i morgen tidlig. Så den fodrede jeg her i dag, og I kan se, den er ved at gå over sin sin brædder. Det er også lidt lunt herude i køkkenet nu. Men sådan der skulle den meget gerne se ud, når den er dejlig aktiv. For at vi når det hele i dag, så har vi selvfølgelig snydt lidt. Og i går der brugte jeg noget, der kunne minde om det der i en brøddej. Og det er selvfølgelig en brøddej, som i det her tilfælde ikke indeholder kommerciel gær. Altså gær i den forstand, at man køber en pakke Maltesekortsgær fra supermarkedet, og så lader det opløse i vand sammen med mel og senere salt. Men er udelukkende hævet op på ved brugen af surdej. Og inden jeg ligesom går i dybden med, hvad en surdej er for en skøn størrelse, så synes vores ældste, at det larmer en lille smule. Jeg håber, at lige kan bære over de næste 20 minutter. Så vil jeg lige vise, hvordan man håndterer sådan en dej, som har stået natten over på køen. Der er lidt forskellige bøtter her på bordet. Når man skal drysse mel på sit bord, et godt fif, gør det fra en vis højde, således at man får den største spredning på det mel, man drysser ud. Drysser man hernede fra, så lander det et sted. Kom lidt herop, og det er engang for at se bagerafkant ud eller noget som helst. Det har bare en god virkning. Så tager man sin bøtte, bevæger den på hovedet og vipper sig med en lille smule tålmodighed. Det man også kan gøre, og det tror jeg, de er, der har forsøgt jer med nogle af vores opskrifter, så anbefaler vi ofte, at man pensler sin bøtte med en smule olie. Olie og vand har det med at forsage hinanden, så det vil i en vandholdig dej gøre, at den i højere grad måske hurtigere svupper ud af beholderen. Det går nu rimelig let. Ikke med det. Så ligger den fin her, og så er vi jo tæt på noget af det, som jeg holder rigtig, rigtig meget af ved baning. Det er jo den fysiske kontakt med materialet, i det her tilfælde jo dejen. Den virker luftig, medgørlig. Den flyder ikke ud på bordet, så noget kunne tyde på, at vi har oparbejdet en fornuftig glutenstruktur. Står rimelig fast. Herfra er der flere muligheder, afhængig af temperament. Jeg spurgte Frederikke, så har hun nok bedt mig om at overdrysse den med birkes. Jeg selv holder selvfølgelig rigtig meget sesam, så derfor har vi selvfølgelig kun sesam i husstanden, lige i øjeblikket i hvert fald. Men man kan også blot bruge en smule mel, og det gør vi i dagens anledning. Så mel ud over det her skønne, levende væsen, som ligger på bordet. Ovnen, den har jeg tændt på max varme, så den pryler jeg
gerne en halv time, inden man har påtænkt sig at, at sætte noget brød i ovnen. Altså, jeg er sådan rimelig generøs med melet her. Det, der måtte være i overskud, giver dels en skøn rustik. Skøn rustik lugt til det brød, man bager. Man kan jo selvfølgelig også børge sig af, hvis ikke man bryder sig om det. Det gør også selve håndteringen en smule mere nem. Jeg kan godt lide, at man giver sin dej en lille smule geometri, så uden ligesom at punktere den, og slå den luft ud af dejen, som vi har oparbejdet her hen over natten, så fordeler den ud til noget, der kunne minde om et rektangel her. Der er en, der spørger, om dejen ikke skal spændes op. Den her dej, det kommer jeg til at vise jer, fordi jeg har jo selvfølgelig snydt lidt i bedste tv-stil. Jeg kommer lige til at vise jer, hvordan man dels tilsætter sin surdej. Så den dej her er lavet i hånden. Man kan også have brugt sådan en maskine som den her, men det er for det første ikke alle, der har den, og det er heller ikke altid, det er strengt nødvendigt. Jeg vil lige vise jer, hvordan man laver sådan nogle såkaldte vendinger, som ligesom er med til at spænde hele systemet op. På det her tidspunkt, der er vi sådan set interesseret i at håndtere dejen mere eller mindre mindst muligt, således at vi bevarer den luftighed og struktur, der er oparbejdet her natten over. Så griber man fat i sit yndlingsværktøj. Det her, det kunne være sådan en spartel af plastik. Den her, den ligger fint i min hånd, hvis man er til til den helt store udgave, så kører man selvfølgelig sådan en her, eller hvis man lige har spartlet huset eller børneværelset, så vil anbefale man lige at gøre den ren først, selvfølgelig. Den kan være rigtig god at bruge. Men en lille smule ned på den ene hånd her. Og nu skal jeg lige huske at finde et stykke bagpapir. Jeg flytter lige tingene her. Vi har formentlig nok den i Meyers med det mindste køkken. Men hvad gør det, når ovnen den virker, og surdejen er levende? Så nu får jeg altså en brandvarm plade ud her. Og var det også pudsigt, Claus, at den skulle hive et brød ud af ovnen forleden dag? Det var der en forunderlig timing, han havde. Han kan jo godt, den gamle, siger jeg til ham, og smiler lidt her. Så var det rigtig flot ud, Claus. Mand med mange talenter. Nå! Nu skal vi hakke det her brød ud til nogle boller. Jeg tror faktisk, at det var fat i den her, den kan jeg godt lide. Sådan lidt bestemt tager man fat i sådan dej, i hvert fald med den ene hånd, og så med en lille smule vinkel på, skubber den ud. Prøv igen. Sådan der. Det kunne også minde om en flyt. Sådan der, og så lægger vi den her skønne bolle over på pladen. Så er kunsten jo selvfølgelig her, at man laver boller af sådan mere eller mindre samme størrelse, fordi tanken må ligesom være, at de skal have samme tid i ovnen. Nu bager vi lige 6 boller ad gangen her, og så tager vi de sidste 6, når de her de er kommet ud. Ja, Viggo! Ej, hvor er jeg glad til det. De her, de rører ind i ovnen. Som sagt, det er max varme, og havde man haft en dyb brædpande inde i ovnen, så kunne man have givet den en lille kop vand. Ja, for guds skyld, vær med at hælde vand direkte ind på, hvad kan man sige, selve ovnens side. Det kan den godt slå sig af en lille smule. Men det der med at skabe et dampholdigt, dampmættet miljø, det kan være med til at sænke, eller forsænke, skorpe det andet sted, kan være med til at bidrage med en lidt større volumen på dit bagværk. Nå, vi stiller selvfølgelig bare spørgsmål undervejs. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der kigger med. Jeg kigger på, min mor hun gør. Jeg skal komme med en anbefaling til, hvad man gør klogt i at have derhjemme, hvis man gerne vil lave et godt brød. Så er det jo selvfølgelig noget mel af en god kvalitet, det siger jo sig selv. I det her tilfælde er det bare pakket ud af poserne, men det er jo det dakke hvide, for det er det er dansk og skandinavisk hvide. Det her er formalet på stålbase og sigtet, så formalingsgraden er meget fin, men udmalingsgraden er en smule ærger. Vi skal udgøre omkring 65-70%. Man skiller mellem udmalingsgrad og formalingsgrad. Formalingsgrad, det er det, man taler om, når man formaler kaffe eller maler kaffe. Altså, hvor fine skal partikelstørrelsen være, hvor fint skal melet være. Og udmeldingsgraden fortæller dig noget om, hvor meget af det hele korn, der er tilbage i det mel, du står med. Det
Det andet mel her, det er en stenformalet ølandshvede, og jeg synes, den giver den bidrager i hvert fald til en fantastisk opbag på bagværket, og så har den en fuldstændig en underfundig duft, som når man lykkes med surdej, som vi arbejder med lige nu, kan give nærmest en æbleskive-agtigt indre til bollen, og det kan smage helt fantastisk. Man kunne selvfølgelig også have brugt et fuldkornshvede. Lige i øjeblikket synes jeg, at det her er skønt til morgenbollerne. Vi kommer til at lægge opskrift ud på Facebook, det er klart. For cirka en halv time siden, og det er sådan, jeg vil gøre det normalt, der blandede jeg 350 gram af den sigtede hvede her, 150 gram af den stenformalede ølandshvede, så 500 gram mel i alt, passer meget godt til vores husstand, 350 gram vand, og det er vand, som jeg har målt op. Og når jeg siger målt op, så foregår det hele på en bagvægt, så... Når man, lige en, der spørger lige inden, ja. Der jeg har en ovn med dampskud. Ja. Skal den have fuld skrald? Det er piger, der spørger lige det. Mig bekendt er de færreste hjemmeovne, der er i stand til at operere med meget høj temperatur og med et meget, meget, meget dampholdigt miljø samtidig. Men bevis gerne, at jeg tager fejl. Det er jo sådan set... Man vil gerne efterligne det, som de professionelle bageovne er i stand til, altså de store hærdeovne. Netop at være præget af enormt meget masse, som holder på varmen. Der skal ikke meget til, før vi åbner ovnlågen her, og varmen den fiser ud. Så hvis du har en bagesten ind i ovnen med den, og sørger for, at den er godt varm. Der findes mange skønne bager herude i det ganske land også, som bager i en støbejernsgryde. Det kan være, at vi kan komme tilbage til det i en anden video. Fordi det netop kan efterligne hærdeovnen. Spørgsmål mere? Der var et til spørgsmål, ja. Fra Tina, hun spørger om, hvad har man gjort forkert, hvis en steg flyder ud på bordet? Hvis en steg flyder ud på bordet, så kan der være flere svar på det. Det ene svar kunne være, at man ikke i tilstrækkelig grad har oparbejdet den styrke og den glutenstruktur, som man gerne vil, og som gør, at en dej kan stå, som den gør her. Det andet svar kunne også være, at kvaliteten af det mel, altså den råvarer, man benytter i dejen, svigter. Det er således, at for at man kan sende noget brødhvede på markedet, så skal det ligesom bestå nogle forskellige laboratorietester. En af dem, det er en såkaldt faldtalsanalyse, som siger noget om enzymaktiviteten i kornet, og dermed også i melet. Og enzymaktiviteten i korn, som skal blive til mel, vi kan bruge i vores brød, må ikke være for høj. Og et godt eksempel på, at det tilfælde det kunne være, hvis det regnede dagen før man høstede. Det vil jo bringe kornet i en tilstand af tæt på spiring i hvert fald, og det er ikke gavnligt, når vi vil lave brød. Nogle af jer har måske også prøvet at lave rugbrød, og hvis ikke man i tilstrækkelig grad har brugt en god surdej og styret syregraden, så vil man kan opleve i hvert fald, at rugbrød ikke kan bage færdigt, og så bliver det klædt, og man bliver ærgerlig inde i hjertekammeret. Nå, jeg tilsætter de sidste 50 gram vand til den dej, han nulstiller lige. Altså anbefaler virkelig alle, brug en køkkenvægt. 50 gram vand her. Og grunden til, at jeg tilsætter lidt vand nu her, det er også for at gøre det lettere for mig at opløse det salt, som skal i brøddejen her. Jeg tilsætter 13 gram salt her. 13 gram salt til den portion mel her. Og saltet har flere funktioner, det skal jeg nok lige komme tilbage til, udover selvfølgelig, at det fremmer brødets smag af korn. Sådan her. Der er en, der spørger til, om du vil vise, hvordan man fodrer surdejen, som har købt hos Meyers på et tidspunkt. Ja, det kan I tro. Det vil jeg meget gerne. Nu bruger jeg lige en lille smule den her. Til den portion der bruger jeg 100 gram surdej. Altså den her er jo gået helt over sin bredder, men I kan se, hvor luftig og dejlig den ser ud. Så er der en, der siger, skulle der ikke sesam på bollerne? Jo, det er rigtigt, men nu forsøgte jeg i dagens anledning at indgå et kompromis med den resterende del af husstanden. Men jeg holder virkelig meget af både sesam og birke, så for så vidt også den måde, jeg gør det på nu. Så ligger det her, og så skal vi have det knudet godt sammen. Jeg bruger så klør 5. Jeg har selvfølgelig sørget for, at det er godt vasket.
Og det her, det er for at vise dem den mest lavpraktiske måde at lave brød på. Vi kan se, hvordan... Altså, det der sker i løbet af den første halve time, når man blander mel og vand, det er en proces, som kaldes autolyse. Og det er en interessant proces, som jeg tror langt de fleste, eller i hvert fald mange bagere, benytter sig af og er effektiv. Dels fordi den nedsætter den samlede nødvendige æltetid, men også fordi det ligesom lader kornet eller melet absorbere og optage det vand, som man i første omgang har tilsat. Men det der i starten ligner sådan en tyk, næsten havregrødsagtig vælling, det begynder ret hurtigt at samle sig her. Knuger for simpelthen. Saltet skal distribueres godt rundt i dejen her. Og havde man en rørmaskine, så gjorde man selvfølgelig bare den om at gøre det hårde arbejde her. Og på et tidspunkt, så... Ja, undskyld mig. Jamen, så var der en, der spørger til, jeg forstod ikke første del af svaret. Betød det, at man ikke ældede nok, tror jeg, hvis det blev meget flydende på bordet? Der kan være flere svar på det spørgsmål. Det ene kunne være, at man simpelthen ikke i tilstrækkelig grad har fået ældet sig til en struktur, som er tilstrækkeligt stærk og elastisk. Man kan nærmest fornemme det allerede nu her, at dejen er et godt sted på vej hen her. Og det andet kan være, at kvaliteten af det mel, altså proteinindholdet, heller ikke har været stærk nok til at holde på det indre tryk, der så at sige skabes, når gær- og mælkesyrebakterier omsætter dele af kornets næringsstoffer eller melets næringsstoffer til CO2, som er det, der får brødet til at hæve. Sådan her. Låg på den her, og så sørg for at lade det stå lunt. Lige nu er der dejligt varmt herude i vores køkken. Men lad det stå en halv time, og når man så kommer tilbage igen om en halv time, så tager man fat i sin hånd. Man kan høre lige døb hånden i noget vand, og så laver man de her foldinger. Og hver gang, for hver halve time, der er gået i løbet af de næste 3-4 timer, så vil man fornemme, at dejen her i højere grad samler sig, bliver stærkere, bliver mere og mere elastisk, men også luftigere. Så man skal også påføre dejen her et mere blid håndtering, for ikke at punktere den. Hvor mange gram surdej har du i dejen, spørger Karoline om? Der er 100 gram surdej i en portion dej, som den her, hvor der er 500 gram mel og i alt 400 gram vand. Og så Thomas spørger, kan det være anvendelsen af for fugtig en dej, altså når den flader ud? Kan også sagtens være, at man har været for offensiv eller for optimistisk på sit mels vegne, at man simpelthen har arbejdet med en hydrering, som er for høj, altså en for høj andel af vand. Det kan også være så hellere gå en lille smule ned på vand og fornemmer, at man kommer i kontakt med teknikken og sit brød, så kan man altid hen ad vejen tilføre en shot vand mere eller to, og det er jo kun med til at give et saftigere brød i sidste ende. Så spørger Carl Johan, kan surdej holde sit dvale i køleskabet? Tak fordi du spørger, Carl Johan. Nu skal du prøve at se herovre. Altså, jeg vil bare sige, Claus er måske den, jeg kender, der er i stand til at opbevare de særste ting længst tid, men gud hjælp mig, om ikke jeg har lavet mig inspirere af det, og herovre på melkværnen her, jeg skal lige hen om en lille smule, der gik det op for mig her forleden dag, vi har jo lige været ude af byen en lille smule, at jeg har haft glemt, som man kan sige det sådan, tre surdej, og I kan jo se, hvad der sker, når ikke man passer sin surdej eller rør i den. Vandet skiller fra det tørre, altså tørstoffet, og den surdejen skiller. Jeg har mishandlet de her surdej på det skamligste. Men så er det godt, at jeg arbejder i et hus til daglig, hvor vi fodrer surdej hver dag, og så kan man jo tage vand i den, eller så gå ned i vores bagerier og hente lidt surdej dernede, ganske gratis, bare tage en beholder med. Den her surdej, den er resterne af, eller en surdej, som jeg, eller vi har fået inde i madhuset fra en amerikansk surdejsprofessor, som var i besiddelse af nogle surdej, som han
mere eller mindre smuglet ind i landet i nogle sæbebeholder, da han holdte et populært videnskabeligt oplæg inde hos os for et halvt års tid siden. Den her surdej, den havde han fået dateret tilbage til 1893. Den er fra Colorado, altså dengang, at guldfeberen den rasede. Og det havde han været i stand til at kunne bevise. Det er jo en helt sindssyg historie, at man så mange år efter, der står og hiver mig i skjorten her, kan stå med noget, som i et eller andet omfang har en historie så lang tid tilbage. Han havde også en rugsurdej fra en nedlagt rugbrødsfabrik fra det gamle USSR, som vi har brugt til at lave rugbrød med hen i madhuset. Det smager jo altså helt fantastisk. Det er jo en fin historie, men det, der er det absolut vigtigste, det er jo, at aktiviteten i den surdej, man har med at gøre, og eventuelt bruger derhjemme, den er god. Så kan den godt holde sin dvale i køleskabet? Det kan nemlig godt. Ja. Skal man på ferie, skal man så nok ikke lige nu i hvert fald ikke for udlandet, så vil jeg tage min surdej, og så vil jeg stille den på kø. Og når man så, hvis ikke man endda har nogle familiemedlemmer, der kan være så søde at pas på den, det er der nogen, der har i hvert fald, men så vil jeg stille den på kø, og så kommer jeg hjem. Nu har jeg lige en lille dreng hængende om benet her, så vil jeg tage den ud af køleskabet, kassere langs størstedelen af den, og så vil jeg lave en opfordring, som den, jeg vil vise jer nu. Så skal jeg prøve at se. Jeg kigger lige til bollerne her også, fordi det er jo simpelthen... Viggo, skal vi lige passe lidt på her, ikke også? Ja. Lige prøv at få det flot op. Du får lige et halvt minut mere, og så ryger de ud. Men i erkendelsen af, at den beholder der var for lille, så vil jeg, fordi jeg gerne vil have en mere eller mindre den her mængde surdej herhjemme, så vil jeg nu tage 30 gram, og igen op på vægten her, 30 gram, og det er sådan set ikke særlig meget. Der var 20 gram. Får lige lidt mere. Og 34 gram. Smider lidt på vægten. Tilsætter 150 gram vand. Og temperaturen på det vand her, den er ikke helt uvigtig, så at sige. Da jeg startede med den dej her tidligere dag, der jeg blandede mel og vand blot, der brugte jeg vand, som jeg havde varmet op til ca. 35 grader. Og normalt har vi et køkken, som ikke er så varmt, som det er lige nu, fordi vi har lavet drivhus, intermistisk drivhus. Men det giver en dej, som har en temperatur på omkring 29-30 grader. Det er en fantastisk temperatur at arbejde med, fordi det er et temperaturoptimum for den gær, man ønsker at maksimere aktiviteten af i de næste små 24 timer. Og så til selve surdejen jo, fordi, altså hvordan i alverden, en surdej, ja hvad er en surdej i grunden, det er også et spørgsmål, som man kunne stille til den her rette, og som jeg også, det tænker jeg, det er god mening for mig at adressere det i dagens anledning. En surdej er jo så at sige en symbiotisk kultur af gær og bakterier, det er jo på mange måder et biologisk kraftværk, som er i stand til at gøre flere gode og gavnlige ting ved dit brød. Jeg må hellere til brødderne ud nu, mens jeg snakker her. Prøv at se her. Upti. Nu er den her. Ej, vi tager faktisk en anden skærer. Der er mange spørgsmål. Ja, den er venlig. Ja, nu skal vi se her. Der var en, der spørger her, kan autolysen blive tiden lige for lang? Ja. Det er et voldsomt godt spørgsmål. I høj grad kom i gang med også at få både indlede den færdig, men også få hævet dejen til det luftige niveau, man gerne vil. Men bare lige for at vende tilbage til surdejen. Altså, surdej er jo fantastisk at bruge af flere årsager. Dels fordi man i nogle perioder, man oplever det måske sjældent, ikke er i stand til at købe gær, men i særdeleshed fordi, at det fremmer brødets smag af korn. Det er jo sådan, at der i 1 gram aktiv surdej,
som det her, hvis man er, hvis man er dygtig, findes 10 i 6. altså million gærceller, og op til 10 nogle gange 100 millioner mælkesyrebakterier i 1 gram aktiv surdej. Jeg skal lige holde øje med, at drengene, de står på stol, de kravler på væggene, det er dejligt. Mælkesyrebakterier. Mælkesyrebakterier, de findes, og nu skal jeg bespørge, at jeg ikke støder min gamle underviser, eller gamle, der støtter jeg ham allerede med min tidligere underviser på studiet i fødevare- og mikrobiologi. Men mælkesyrebakterier findes i 2 former. Der er dem, man kalder for heterofermentative, og dem, man kalder for homofermentative. Og de homofermentative mælkesyrebakterier, de producerer primært mælkesyre som en del af deres omsætning eller metabolisme, og CO2 selvfølgelig. Og de heterofermentative mælkesyrebakterier kan også producere en lille smule eddikesyre. Og eddikesyren er ikke et udtryk for, at der er eddikesyrebakterier til stede i surdej. Det er der ikke, hvis ellers man passer sin surdej korrekt, så er der ikke eddikesyrebakterier til stede. Det som mælkesyrebakterierne og gæren tilsammen gør, det er, at de skaber jo et fantastisk symbiotisk forhold, som umuliggør det, i hvert fald besværliggør det for andre organismer at trænge ind og nære sig og blive en del af det miljø. Og det er jo, synes jeg, en skøn metaforik at tænke på, også i forhold til sit brød. Så surdejen her, den vil gøre det, den vil sænke pH i dit brød, og når vi sænker pH i brødet, så gør vi det også endnu sværere for fordærvelsesorganismer at etablere sig, og man kan forlænge holdbarheden på sit brød, og måske det er det så rugbrød, som er noget af det, man måske nok i højere grad, sådan nogle hvedeboller, som lige har bagt nu, eller ølandshvedeboller, har stående nogle dage. God årsag til, eller god grund til at bruge surdej. Så er der sådan hele den smagsmæssige, det giver næsten sig selv, man får en langt mere sådan, langt mere komplekst aromatisk brød, når man benytter surdej. Og så er der jo selvfølgelig også det faktum, at der findes en lang række mineraler, som altså i kornet, som er bundet til phytinsyre. Og når man sænker pH, så gør man det mere tilgængeligt for phytase, der et enzym, at klippe spalte det her kompleks og gøre de her mineraler tilgængelige for vores krop. Det giver jo sådan set meget god mening, at man udnytter de mineraler, der måtte være tilgængelige i kornet for vores krop. Så der er mange, der siger, at du skal tage din ring af, for der sætter sig bakterier. Ja, det er jo fuldstændig rigtigt. Ved du hvad? I dagens anledning, der står jeg jo i mit private hjem. Det her, det er min farfars gamle ring, som jeg simpelthen ikke kunne ende at tage herhjemme. Men det er da klart, stod der et professionelt produktionskøkken, så havde jeg jo nok heller ikke engang haft mit ur på. Og jeg havde helt sikkert taget min ring af. Jeg har nok også haft et hårnet på og et skægnet, så så har jeg min farfars gamle ring på. Det håber jeg er okay i dag. Så kommer der lige lidt flere spørgsmål om surdejen fra Line blandt andet. Jeg røger min surdej hver dag, men den skiller stadig. Hvad gør man så? Jeg vil, afhængig af hvor tit og ofte man bager, så vil jeg selvfølgelig have surdejen stående på køkkenbordet. I hvert fald hvis man bager sådan med et par dages mellemrum. Så vil jeg røre i den og huske at fodre den cirka hver anden dag her. Nu tilsætter jeg 110 gram sigtet hvede til surdejen her. Og der var altså 30 gram surdej. Og 150 gram vand. Kom op her. Og det var nøjagtigt det, jeg gjorde for 4 timer siden. Og I kan se, at resultatet står stadigvæk derovre. Så vil nogen sikkert spørge, hvad så med resterne af det, der måtte være i den bøtte der? Altså langt størstedelen, eller stor del af det, er jo selvfølgelig vand. Der er jo også, kan man sige, den gas, der så at sige udvikles, er også med til at give det hele en smule volumen. Så der er ikke voldsomt meget der, som jeg kan se. Ellers så kan man lave det til sådan nogle rugflager, sådan nogle sprøde rugflager, som kan være ret skønne i salater og som snacks med lidt forskellige dip. Birgitte, hun siger, at jeg har aldrig kunne få min surdej til at boble med mere. Spørgsmål?
Ja, det er et spørgsmål. Ja. Jeg tænker, det er et spørgsmål, ja. Jeg vil prøve at fodre den, som jeg netop har gjort her. Og så prøv at varme en smule vand op, så du får en temperatur i din surdej, som læner sig op af sådan 29-30 grader. Det er jo fuldstændig som, hvis vi trækker udenfor i den sibiriske kulde, og det var minus 50 grader, så ville vi jo fryse fuldstændig til is. Vi trives langt bedre, hvis stuetemperatur er noget, der kommer ind om, der afhænger af, hvor aktive vi er. Og det samme gør sig fuldstændig gældende for gær- og mælkesyrebakterier, som vi har i en surdej som den her. Så prøv med en lille smule varmere vand. Og så vil jeg ellers lige vende tilbage til bollerne her, fordi I ser, hvor flot de er puffet op. Men jeg kan skære sig godt. Det var den ene. Vi prøver lige en mere. Fordi nu skal der selvfølgelig smør på dem, og de to små derinde, kan jeg se, de sidder på bordet og har lavet en bus af alle vores stole. De skal da selvfølgelig have en bolle med en lun ølsede bolle med kold smør. Anne spørger, vandet, er det 35 grader varmt? Ja, det var cirka 35 grader varmt, dengang jeg blandede det med mel, og det giver altså en dej, som læner sig op af sådan 29-30 grader. Og hvorfor er det sigtet hvede, spørger Solvej? Man kunne også bruge fuldkornshvede, men en del af det opbag, som man fornemmer på en bolle som den her, eller den her, det skyldes jo, at man har brugt en hvede, som har fået frasigtet en del af sit klima, en del af sit kød. Vi bruger selvfølgelig stadigvæk også noget mel, altså det stenformalede Øland, som indeholder de dele af kornet. Og så vi har reddet ham hernede. Viggo. Godt, Viggo. Og så spørger... Så man kan sagtens bruge fuldkorn, men man vil ikke være i stand til at få samme opbag på sit brød. Gjorde man nu det? Brugte man nu fuldkorn? Fuldstændig. Så kunne man bage sit brød i noget som det her. Altså en bøgetræsform, men en helt smidt anden form. Jeg elsker at bage, for især rugbrød bærer vi i sådan en form som den her. Ja. Og den sidste ting, jeg vil sige i forhold til surdej. Sørg nu for at bakke jeres brød af, så I får en lyse til mørkebrun kulør. Det er resultatet af de såkaldte Maillard-reaktioner. Maillard-reaktioner, det er dem, som man også oplever, når man steger en bøf eller rister kaffe, og det er sådan en super kompleks kemisk størrelse, som giver den her voldsomme, skønne duft i bageriet. Og den er man i høj grad i stand til, hvis man benytter lange, kolde hævetider. Fordi man har behov for at have noget tilgængeligt sukker til stede, det der er nedbrudt i melet over tid, og noget protein. Det er fantastisk. Nå, tilbage til at få smør på her. Kan du ikke sige, at du måske svarer nogle af spørgsmålene senere? Jo. Faktisk, der er rigtig mange sådan spørgsmål. Vi kommer tilbage og forsøger at svare på alle spørgsmålene senere, men vi er selvfølgelig også ved at være til vejs ende. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I kunne bruge det her indslag til et eller andet. Om ikke andet, så var det i hvert fald fornuftigt. Vi skal ind og redde resterne af en lejlighed. Det er så helt fuldstændig sindssygt ud, det der. Så se med igen i morgen, når min gode kollega Nico, han vil lave pizza med ramsløg blandt andet. Det er fantastisk, og jeg ved også, at vi skal tilbage til Claus på Frederiksberg op på hans eddikeloft. Det skal I glæde til at følge med i, og så må I passe rigtig godt på hinanden alle sammen. Og glæder mig til, at vi ses igen. Kan I have det godt.